er de altså. Enten så er de røde, eller så er de grønne her. Du skal nok ikke nævne for meget omkring de rige. Der er noget med, at de viser hverken på pladen. Du får den sgu aldrig. Jeg er fuld af noget. Jeg ved bare, der er noget med fodbold og håndbold. Kenneth, så lige for at forstå det rigtigt derovre på bane 2, når du siger, at nu kommer noget ud af udstødningsrøret. Er det så sådan en miljømængdig traktor? Jamen, jeg ved ikke, om man kalder det miljømængdig, men der er i hvert fald ikke diesel, der er ikke sol, der kommer op, og der er så meget. Og når man nu kan se det med den når man kan med sortrøg, så er det altså også, fordi det er til dels befarvet af vandpartikler, så ser det voldsomt ud, så slemt han er altså slet ikke. Men de kører på etanol, som er familie med bioetanol, så det er noget, som er, lad os snart kalde det miljørigtigt i den verden. Altså der er jo noget med nogle, jo, men det er det. Sådan er det. Og derudover, så er det faktisk sådan, at det der metanol, der er en del flere og noget mere potentiale, sådan i hestekræfter, uden du skal op og trykke dig så hårdt, som du ellers skal med diesel, for at få de samme antal hestekræfter ud. Vi vil lige nævne her over på bane 2, går vi klar med Jonas Simonsen, og han skal mere 8-20 er